Hej, jeg hedder Henrik Lund og underviser på 3. semester i projekt 3 på diplomingeniør i maskinteknologi. Og på det kursus, der lærer de studerende at arbejde med automatik. Blandt andet så skal de bygge et anlæg, der kan samle sådan en Lego-bil som den her, uden brug af menneskehænder. Og til det formål, så har vi i et halvt år arbejdet med at designe et anlæg fra bunden, og lige her ved siden af mig, der står det færdige resultat, som jeg synes, vi skal kigge på. Det vi ser på anlægget her, det er, at den her jig her, den har de 3D-printet, og der er en delsamling, som allerede er lavet. Og om lidt sætter jeg den her ned på transportbanen, og så vil I se, at de her to pick and placer, som de hedder, de samler Lego-klodserne op, og så sætter dem på. Og det skal altså gøres inden for en 100 millimeters nøjagtighed, så det er et ret præcist anlæg. Prøv at kigge. Det, der sker i den sidste station, det er, at her bliver bilen kontrolleret, om den er samlet korrekt. Der bruger vi et lille kamera, som vi har trænet med Google Teachable Machine til at se, om tingene er bygget korrekt. Vi har en station mere, der kan vi også lige prøve. Og her virker kameraet ikke, fordi den ikke er sat til computer, så jeg tager bare jiggen her, og så er bilen faktisk færdig.